God dag og velkommen til denne gennemgang af kapitel 26 fra VØB-bogen, der handler om lagerstyring. Lagerstyring, hvad er det for en størrelse? Det ligger lidt i navnet. Det drejer sig om at få sikret, at man har det rette mængder af råvarer, hjælpematerialer, komponenter og færdigvarer på lager. Altså at man skal styre lagerbeholdningen, så man har tilstrækkelige mængder til at imødekomme de behov, man har til enhver given tid. Og som det lidt ligger i beskrivelsen i den blå boks, jamen så er der flere typer af lager i specielt produktionsvirksomheder. Der har man et lager med råvarer, hjælpematerialer og komponenter, som er angivet i den første linje her. Så har man de varer, som er under fremstilling. Det vil sige, det er ikke råvarer, og det er heller ikke færdigvarer. Det er sådan et eller andet sted midt imellem. Det er delvist fremstillet. Og endelig så har man lageret af varer, der er færdigproduceret. Og som det giver sig selv, hvis vi taler om en handelsvirksomhed, så findes der kun ét lager, og det er varer, man har købt hjem, beregnet på at kunne sælge videre. Så det er ligesom formålet med lagerstyring, det er at sikre, at det er de rigtige mængder af de forskellige varer, man har på lager til enhver given tid. Hvorfor er det så, at virksomheder i det hele taget opbygger et varelager? Man kan de ikke bare sige, når kunden ønsker at købe varen, ja, det lyder fint, det bestiller vi hos vores leverandør, og så skal vi måske lave den, eller vi pakker den om, og så får du den leveret om 4,5 uger. Det er jo ikke sikkert, at kunderne er med på den i alle brancher, eller alle typer af produkter. Så derfor er der rigtig mange steder, at kunderne har en forventning om at kunne få varerne enten med det samme, eller i hvert fald afsendt ganske kort tid efter, de har givet bestillingen. Så som der står her på sliden, så er der en række årsager til, at virksomhederne etablerer varelager. Og en af de væsentligste, det er at kunne yde en god leveringsservice. Det er klart, i detailhandlen, så har vi i rigtig stor udstrækning en forventning om, at vi kan få varen med det samme. Og ellers så skulle det i hvert fald være, fordi det næsten er en tilpasset vare. Altså når vi kommer ind i et supermarked, jamen, så har vi jo en forventning om, at varen er på hylden, og ellers er vi lidt utilfredse med det. Derimod, hvis vi kommer ind i en bilforretning, jamen, så har vi en forståelse for, at der kan være både uger og måneders leveringstid, fordi bilen bliver tilpasset til de ønsker, vi har. Den skal være metalblå, der skal være alufælge, der skal være et specielt anlæg, og der skal være navigation, og så skal det være et flot Bordeaux indtræk, der skal være i den. Så med alle de valgmuligheder, der er for eksempel på nye biler hos en bilforhandler, jamen, så er det ikke realistisk, at bilforhandleren har alle varianterne på lager til umiddelbar levering. Så der er en variation fra branche til branche om, hvilken hastighed kunderne har forventning om, at man kan levere. Det var en årsag til, at man opbygger lager. Det kan også være, som der står i næste linje, at man ønsker at sikre sig mod nogle lidt usikre forsyningsforhold. Får man leveret fra Kina, jamen så kan det være, at skibet bliver forsinket, og containeren kommer ikke frem, så der går måske en uge eller 14 dage længere, end man havde forventet, eller der er det hele taget en meget lang transporttid. Så for at være sikker på, at man får tingene i det tidspunkt, man har brug for dem, jamen så sikrer man sig med at opbygge et lager. En anden årsag kan være, at virksomheden vil udjævne nogle sæsonudsving. Hvis produktionsvirksomheden sælger på ganske kort tid af året, har nogle højsæsoner, hvor de sælger deres produkter, men af hensyn til deres produktionsapparat, deres medarbejdere, bemanding osv., så ønsker man at fordele produktionen ud over hele året, så vil man igennem lavsæsonen lige så stille bygge varelageret op, og når man så rammer sæsonen, for eksempel for julepynt, jamen så begynder man at sælge, og når sæsonen så er overstået, så skulle man gerne have tømt sit varelager, og så begynder man igen at bygge op til den kommende sæson. Så for at kunne få mest muligt ud af de investeringer, man har gjort i produktionsanlæg, jamen, så kan det være en god idé at producere hele året rundt, selvom man kun sælger få måneder af året. Et andet argument kan være, at man tror, man kan gøre et rigtig godt køb, så man vælger at købe en lagerbeholdning hjem på et gunstigt tidspunkt i forhold til varernes priser. Det kan være nogle mineraler, nogle råvarer, det kan være olie for eksempel, som har noget svingende priser på verdensmarkedet. Og der kan det være, at virksomheden vurderer, at nu er det en gunstig pris, så nu vil vi opbygge et lager, fordi vi kan få det produkt her til en god pris, og så vil vi stille og roligt bruge af det i takt med vores behov. Endelig er der jo den meget almindelige, at jo større mængder man bestiller, jo bedre en pris kan man få varerne til, altså opnå kvantumsrabatter. Og endelig så er der også en tendens til, at jo færre gange fragtmanden skal forbi virksomheden, jo mindre koster det i ordreomkostninger. Så ved at bygge et lager og have det færre gange leveret, jamen så kan man spare nogle omkostninger eller få til nogle lavere priser.
Og der er på den her slide givet nogle eksempler på, hvilken effekt et varelager vil have på virksomhedens leveringsservice, der jo er en del af den logistiske effektivitet. Og som det står i venstre side, så vil man ved at øge varelageret kunne sikre kortere leveringstid, højere lagerservicegrad, bedre leveringsoverholdelse, større leveringsfleksibilitet og færre negative leveringsinformationer. Altså vi forbedrer en lang række af de faktorer, der indgår i leveringsservicen ved at have et større varelager. Tilsvarende, hvis vi går den anden vej, vi reducerer på vores varelager, ja, så vil vi forringe de samme parametre i leveringsservicen. Så det er klart, i forhold til vurderingen af logistisk effektivitet, så vil et større varelager forbedre leveringsservicen, omvendt så forøger det nogle omkostninger. Så det er den balance, man skal finde, hvor man har et lager på en størrelse, hvor man kan opnå en tilfredsstillende leveringsservice, men samtidig begrænser lageromkostningerne mest muligt. Hvordan er det så, man styrer sine indkøb? Det findes der grundlæggende 2 hovedmetoder til. Man kan styre det efter bestilling efter et bestillingspunkt eller et periodisk indkøb. Og et bestillingspunkt, der har man besluttet sig for, at vi vil i vores virksomhed mindst have 25 af DIMS A og 50 af DIMS B på lager, fordi så kan vi sikre os, at de mængder, som kunderne bestiller, det passer med, at vi altid vil kunne levere den størrelse. Når vi når ned under den beholdning, så genbestiller vi. Så når vi når ned under 25 DIMS A på lageret, så udløser det en bestilling hos vores leverandør. Så vi køber samme mængde varer hjem, hver gang vi når ned under 25, jamen så bestiller vi 25 eller 100 mere hjem, som vi så stille og roligt bruger af, indtil vi når ned til 25, og så bestiller vi hjem igen. Det betyder så, at der vil være variation i, hvor ofte vi bestiller, men vi bestiller det samme mængde, hver gang vi bestiller. Der kan muligvis være lidt anderledes beregningssituation, hvis man beslutter sig for, at vi skal have et sikkerhedslager, fordi der kan være nogle usikkerheder i leveringstid, eller at vi måske sælger lidt ujævnt hen over året, sådan at vi måske vil imødegå, at der kommer nogle store ordre i perioden fra vi har bestilt til varerne er leveret. Den anden metode til at bestille eller styre indkøbet, det er der, hvor vi siger periodisk indkøb. Det vil sige, at det er samme indkøbsinterval, typisk en gang om ugen, en gang om måneden, en gang kvartalet eller måske dagligt. Vi bestiller varer hjem, og så bestiller vi i forskellige mængder, afhængig af hvor mange der er blevet forbrugt siden vi sidst bestilte hjem. Hvis vi tænker på nogle af de oplagte eksempler, så er det i dagligvarebutikkerne, hvor man oftest vil gå sin mælkeafdeling eller sin grøntafdeling igennem dagligt, og så vurdere, er der brug for at bestille flere bananer, flere letmælk, og i givet fald, hvor mange skal vi så bestille, og så får vi dem hjem i morgen eller om et par dage. Så med fastsatte intervaller på bestemte tidspunkter bestiller vi varer hjem, men mængden vil variere, fordi vi bestiller op til, at vi har fået fyldt den beholdning, som vi har besluttet os for i virksomheden, at jamen, vi skal, når vi har fyldt lageret op, så er der plads til 200 liter minimælk, så hvis der står 75 på hylden mandag morgen, jamen, så bestiller vi 125, og hvis der så næste gang vi bestiller er 150 på lager, jamen, så bestiller vi kun 50. Så mængderne man bestiller vil variere, men vi gør det med faste intervaller. Der gør sig det samme gældende i forhold til periodisk indkøb, at der skal vurderes på, hvis man opbygger et sikkerhedslager, jamen så vil mængden, man har på lager, være større, end man ellers måtte have beregnet sig frem til. Vi kommer lige lidt senere i den her gennemgang til en snak om sikkerhedslager. Der er et par forudsætninger, vi lige skal have på plads, når vi nu her begynder at regne lidt på, hvordan og hvornår skal vi bestille. Den model, vi benytter os af i undervisningen her i virksomhedsøkonomi B, det er, at vi benytter den forenklede lagermodel. Og der er gjort nogle forudsætninger. Det er, at vi sælger eller forbruger varerne jævnt. Det vil sige, hvis der skal bruges 100 på en måned, jamen så antager vi, at det er lineært, altså at vi bruger lige mange dagligt eller ugenligt. Vi regner med, at salget er ensartet fra dag til dag. Vi antager, at leveringstiden fra vores leverandør altid er den samme, og at vi bestiller de samme mængder, når vi bestiller hos vores leverandør. Så det er forudsætningerne for, at vi på sådan lidt forenklet grundlag kan regne på, hvilke mængder og hvilke tal vi skal benytte os af, når der skal bestilles varer hjem. Det fremgår af den her figur, hvordan sådan et forløb vil være.
Man kan se, at i den her virksomhed har man valgt, at man maksimalt vil have 200 af produktet på lager. Og så er der den grå linje, der går linjer ned her. Det er forbruget frem til, at man når 0 varer på lager. Der har man så en erfaring, der siger, at vi har leveringstiden her, den her klamme her, det er den tid, der går fra vi bestiller, til at vi får varerne hjem fra vores leverandør. Det betyder så, at når vi rammer punktet herop, jamen så ved vi, at det der er tilbage på lageret, det svarer til det behov vi har for varerne fra i dag og frem til, at vores leverandør kan være her med en ny sending. Så det her flow betyder, halvvejs nede her, der genbestiller vi. Vi bliver ved med at bruge, indtil vi går i 0. Det er meget heldigt, fordi nu kommer fragtmanden med en ny sending, så begynder vi at forbruge. Når vi har brugt halvdelen af varerne, så genbestiller vi, og så fortsætter vi på den måde. Så det er måden, det sådan kan illustreres på, at vi ved, hvor lang tid det tager at få leveret varerne. Vi ved, hvor mange varer vi gennemsnitligt bruger i den periode, og så kan vi beregne os til, hvornår skal vi så bestille en ny sending af varerne. Og det kan vi så også bruge til at regne på, hvor stort er vores varelager i gennemsnit. Det er et af de tal, vi indimellem regner på. Og der kan man sige, vi kigger på, hvor mange varer er der på lager, når vi har mindst, og hvor mange er der på lager, når vi har flest. De tal lægger vi sammen og dividerer med 2. Det er den ene måde. Den anden måde at gøre det på, det er at sige, hvor mange bestiller vi ad gangen. Dem dividerer vi så også med 2. Resultatet skulle gerne blive det samme. Det er 2 forskellige måder at komme frem til det gennemsnitlige varelager. Så lovede jeg for lidt siden, at vi lige skulle komme forbi begrebet sikkerhedslager. Og sikkerhedslager skal ikke forstås på den måde, at vi har gravet en hemmelig kælder ud, hvor vi har lagt konserves og tæpper frem i tilfælde af, at der skulle blive krig. Det er ikke den slags sikkerhed, vi er ude i, men det er for at have et stødpudelager, der sikrer os, hvis der kommer enten en meget stor ordre, eller hvis leverandørerne bliver forsinket i forhold til at komme med de varer, vi har bestilt. Så har vi besluttet os for, at vi har lidt flere på lager, end vi egentlig har regnet ud, vi burde have, for at kunne opretholde den høje lagerservicegrad og undgå at komme i mangelsituationer. Så der har vi besluttet os for, at vi etablerer sikkerhedslager, og det er simpelthen bare et antal ekstra, vi har på lager, som vi definerer som sikkerhedslager. Det er ikke nogen varer, der er mærket på særlig måde, og normalt heller ikke nogen, der er placeret på et særligt sted. Det er bare antallet, der er anderledes, end vi havde beregnet, vi havde brug for, hvis vi havde fulgt de almindelige modeller. Og hvis vi tager fat i næsten den samme figur, som vi kiggede på før, så har man i den her virksomhed besluttet sig for, at vi har et sikkerhedslager, også kaldet et minimumslager, på 200 varer. Det vil vi meget nødig under, fordi så er vi bekymrede for, om vi kan have problemer ved at overholde de ordrer, vi måtte få på et givet tidspunkt. Det betyder så, at vi bestiller varer hjem, sådan at vi får leverancen, når vi rammer de 200 stykker her. Det betyder så også, at når vi er halvvejs fra 400 til 200, jamen så bestiller vi, fordi det svarer til den leveringstid, vi har fra vores leverandør. Så i det her tilfælde vil man have et gennemsnitligt varelager på 300 stykker. I det forrige eksempel, hvor man ikke havde et sikkerhedslager, så vil man have et gennemsnitligt varelager på 100 stykker. Men ellers er det det samme forløb, der foregår her. Skal vi sige, kurven er sådan set bare blevet parallelt forskudt opad, sådan at den ikke rammer et minimum på 0, men rammer et minimum på 200 stykker. Så hvis vi igen skal prøve at beregne det gennemsnitlige varelager, så tager vi ordrestørrelsen, dividerer med 2, og så lægger vi sikkerhedslageret til. Fordi bevægelsen går jo fra, som vi så på eksemplet før, maksimum til minimumslager. I det tilfælde var det fra 400 til 200, og så har vi fået bestilt hjem for leveret 200 igen. Så man kan sige, at vi bestiller 200 af gangen, ordrestørrelsen dividerer med 100, og så lægger vi sikkerhedslageret til. Så i den her virksomhed, der vil det gennemsnitlige varelager være 300 stykker. Det var sådan lidt om nogle forudsætninger. Det vi i virkeligheden prøver at komme frem til at skulle kunne beregne lidt på, det er at finde ud af, hvornår skal vi så bestille, hvilken størrelse kan det bedst svare sig, vi bestiller varer hjem i. Det er det, vi kalder den optimale indkøbsstørrelse. Altså hvor store mængder skal vi købe ind ad gangen. Og hvor man siger, det skal være en ren økonomisk beslutning, hvor summen af de årlige ordreomkostninger og lageromkostningerne er lavest. Altså de omkostninger, som virksomheden
betaler i forbindelse med behandling af en ordre. Det kan være et håndteringsgebyr fra leverandøren, det kan være betalingsgebyr, det kan også være fragtomkostningerne. Og lageromkostningerne, det er de omkostninger virksomheden selv har til at opretholde varelageret. Det kan både være renter man mister eller renter man betaler for at have pengene bundet i varelageret. Det kan også være de medarbejdere der passer varelageret, det kan være husleje til det sted hvor varerne ligger på lager. Så i den situation, hvor de to omkostninger lagt sammen, eller de to typer af omkostninger lagt sammen, er lavest muligt, der har vi den mest optimale indkøbsstørrelse. Jeg skal prøve at vise lidt figurer på, hvordan forskellene kan være. Vi har her en virksomhed, der går og overvejer lidt, hvordan er konsekvensen, hvis vi køber ind 1 gang om året, 2 gange om året eller 3 gange om året. De sælger de her 12.000 styks om året, og jamen, hvis de vælger at købe ind 1 gang, jamen, så har de et gennemsnitligt varelager på 6.000 styk, fordi de sælger de 12.000 stabilt hen over året, så jamen, de starter med 12.000, og de slutter med 0, så har de gennemsnitligt 6.000 på lager. Hvis de så vælger at købe ind 2 gange om året, jamen, så kan I se, så går kurven maks op til 6.000 styk, fordi når vi er nået i 0, så får vi leveret 6.000 nye. Det betyder, at det gennemsnitlige varelager er 3.000 styks. Og på samme måde, ganske naturligt, hvis de fordobler endnu en gang og køber ind 4 gange om året, jamen, så er det gennemsnitlige varelager kun 1.500. Og det er klart, det vil selvfølgelig have nogle betydninger. Det vil kræve et meget mindre lager at have plads til de varer, man får hjem. Hvis man får leveret 12.000 på en gang, og så stille og roligt bruger af dem hen over hele året, så kræver det betydeligt flere kvadratmeter at have varerne stående, end hvis man bestiller 4 gange om året, og maksimalt har 3.000 varer stående, og i gennemsnit 1.500. Så det gør nogle forskelle. Samtidig gør det også en forskel, med modsat fortegn. Hvis man kun skal bede leverandøren om at komme 1 gang om året, jamen, så er der kun nogle leveringsomkostninger den ene gang. Det bliver antageligvis 4 gange så stort, hvis man skal have leveret 4 gange om året. Det kan man prøve at regne sig frem til. Hvad er omkostningerne? Hvad er ordreomkostningerne ved at købe ind et eller andet antal gange? Købe ind 1 gang om året, så er der nogle ganske små ordreomkostninger. Hvis man køber 2, jamen, så er de dobbelt så store, og så fremdeles. Så den nederste linje her viser antallet af gange, man køber ind på per år, og linjen ovenover viser, hvor mange køber man så af gangen. Hvis man køber 12 gange om året, jamen, i den virksomhed, vi så før, jamen, så køber de 1000 af gangen. Hvis man køber 1 gang om året, jamen, så køber de 12.000. Det var de tal, vi så før i figurerne. Her er så tegnet ind, hvad vil det koste i ordreomkostninger. Og med den modsat, den lineære kurve her, der er det lageromkostningerne, der er lineære. Så man kan sige, de to, de krydser hinanden et sted, hvor den samlede omkostning er lavest. Man siger, i det her eksempel, der vil det aflæse til at se ud til, at de må nok hellere bestille varer hjem 5 gange om året, fordi det er der, de totale omkostninger ved lageromkostninger og ordreomkostninger er lavest. Så det kan svare sig for dem at bestille varer hjem 5 gange om året, og det er sikkert noget, der ligner 2.500 varer, og lige knapt, men de skal bestille hjem af gangen. Det var sådan en grafisk måde at gøre det på. Man regnede omkostningerne ud, tegnede ind, og så aflæste man, hvor det optimale sted var at gøre det. Der findes også en matematisk løsning til at beregne den optimale indkøbsstørrelse. Den bliver kaldt Wilsons formel. Den kan I se her. Og der er 4 informationer, vi skal bruge for at kunne regne tallet. Vi ønsker at finde x, som er indkøbsstørrelsen på gang. Vi vil gerne vide, hvor mange varer skal vi bestille ad gangen. Og der skal vi bruge det årlige forbrug, ganget med ordreomkostningerne per gang, ganget med 2. Dividerer vi resultatet af den øverste udregning, det dividerer vi så med kostprisen per styks, ganget med den lagerrente, man har, altså de omkostninger, vi har ved at have varerne på lager. Og når vi så har divideret de 2 tal med hinanden, så tager vi kvadratroden af resultatet. Det skulle gerne resultere i, at vi opnår det samme resultat, som vi gjorde i den grafiske fremstilling, hvor vi tegner ind i et koordinatsystem. Men det vil oftest være mere præcist at regne det ud i formlen her med Wilsons formel, frem for at skulle i gang med lineal og kvadreret papir og skulle tegne sig frem til resultatet. Men ideen med det her, det er simpelthen at finde ud af, hvor mange gange om året bør man købe varer hjem, hvor store mængder bør man købe ad gangen, for at sikre sig, at
de samlede omkostninger med henholdsvis hjemkøb af varerne og lageromkostningerne, de omkostninger til sammen er lavest muligt. Det er i virkeligheden essensen af det, vi ønsker med at regne på den optimale indkøbsstørrelse. Det er så det, der bliver trukket frem her, hvor vi siger, jamen her regner vi på, hvad er lageromkostningerne, indkøb per gang, gange kostpris, gange lagerrente, divideret med 2, og ordreomkostninger, det årlige forbrug, gange ordreomkostninger, og så divideret per gang. Også nogle tal, man kan komme til at skulle bruge. Når man har fundet ud af, hvor mange gange skal vi bestille om året, jamen så kan vi jo også regne på, hvor mange dage er der så imellem det. Vi ved, at der er 365 dage om året, og hvis vi ved, at vi skal bestille 5 gange om året, jamen så kan vi også regne ud, hvor mange dage går der mellem hver bestilling. Og vi kan regne ud, hvad er bestillingspunktet, hvis vi kender antallet, vi bruger om året, hvor mange dage er leverandøren om at komme med varerne, og så dividerer vi med 360 eller 365, det er lidt temperamentsspørgsmål. Det her det er et levn fra bankverdenen, hvor man har besluttet sig for, at der kun er 360 rentedage om året, pænere rundt tal man får ud af det. Men der kunne man så regne sig frem til, med hvilket punkt skal vi genbestille varerne, altså hvor mange har vi tilbage på lageret, når vi trykker på bestil hos vores leverandør. Så springer vi lidt i det. Vi skal lige vende lagerindretningen, ikke sådan vi fysisk ind og sætte reoler op, men der er sådan 2 tankesæt i at indrette virksomhedens lager. Et, at man har sat klistermærker op på hylderne, og så står der, her ligger vare A, her ligger vare B, altså at varerne har deres faste plads på lageret. Det er den løsning, der bliver kaldt fast lokation. Fordelen ved den, det er, at det er let at finde varerne. Man ved præcist, at de har deres faste placering. Ulempen ved den, det er, at vi ikke udnytter hylderne eller kvadratmeterne optimalt på lageret, fordi jamen, hvis vi ikke har mere end en tredjedel af vores varer tilbage, jamen, så står det stadig og fylder, som der skal være plads til fuld lagerbeholdning. Det er det, man prøver at imødegå med den model, der hedder flydende lokation. Det betyder, at varerne de bliver placeret der, hvor der er plads. Man har ikke et fast sted, så medarbejderne ved ikke per erfaring, hvor den enkelte vare ligger. Det er man nødt til at slå op i et system, enten en lille mappe, eller nok mere aktuelt, man har det registreret i sit computersystem, som man siger, at vi skal have fat i vare A. Okay, den ligger i reol 12 henne midt på. Det, der kan være udfordringerne ved den, man udnytter sin plads på lageret betydeligt bedre end med fast lokation, omvendt så kræver det betydeligt mere vareopslag, og det kræver mere arbejde med at finde varerne, og i særdeleshed, hvis der er sket en eller anden fejl med registreringen, så kan det godt blive en lidt større opgave at finde varerne frem, hvis man har fået registreret det forkert, eller der er nogen, der har sat det et andet sted, end det er blevet noteret i systemet. Så det vil være en ulempe, og i særdeleshed, hvis der er mennesker, der skal ind og finde varerne, som ikke er faste gæster på lageret, så vil det give en udfordring at have flydende lokation. Der vil man oftest bruge fast lokation, hvis der er mange forskellige, der selv skal gå ind og tage varerne. Flydende lokation vil helt afgjort blive brugt de steder, hvor det måske er mere automatiseret afhentning af varerne på lager. Det var ordene om lagerstyring. Håber det gav et lille indblik i, hvad kapitel 26 drejer sig om. Tak for opmærksomheden.